Rasmus, hej Kasper. Hvordan går det med jer? Det går godt. Ja. Jeg har det godt. Jeg har det pisse godt. Ja, jeg har det rigtig godt. Er I klar til at fyre den af, ja? Ja, vi er fucking klar. Ja, det bliver sjovt. Jeg glæder mig til at se, hvad der kommer til at foregå, og hvad der kommer til at ske. Det bliver fedt. Fedt oplevelse. Og Rasmus, du lancerede din nye webshop i går. Hvordan blev åbningen? Jamen, den er faktisk ikke åben endnu. Jeg åbner først på mandag. Men der kommer til at være noget pre-order, minus 20%, og så jeg håber, det bliver godt. Altså. Man kunne da gøre et eller andet i går for kl. 12, kan det ikke? Nej, jeg har offentliggjort bare i går, hvornår at jeg åbner webshoppen. Ja. Men der har været lidt forvirring, men du ved, på mandag. Det bliver spændende at se. Er du klar til at starte noget helt nyt? Klar, nej. Men jeg er fucking klar på i hvert fald at give det et forsøg, og så se, hvad det kan blive til. Ja. Og hvad med dig og kærligheden her, efter du er kommet hjem? Det bliver man nødt til at høre. Masser af kærlighed. Ja, masser af kærlighed. Der er ikke nogen speciel, men jeg dater lidt til højre og til venstre, du ved, så... Du har ikke fundet den rette iblandt dem? Ikke endnu. Snart. Kommer til snart. Måske, ja, måske, ja. Er der en ekstra sød iblandt? Yes. Der er en, jeg ser mere end andre, lad mig sige det på en måde. Rigtig sød pige. Det lyder dejligt. Og så dig, Kasper. Altså, dig, Josefine. Vi har jo fået en hel masse spørgsmål af sådan nogle seere, der har skrevet, hvornår bliver I kæreste? Bliver I ikke snart kærester? Den dag en i Josefines familie, der har spurgt, hvornår bliver I egentlig kærester? Ja, inde på vores story. Ja. Så nu bliver jeg nødt til at spørge, hvornår bliver I egentlig kærester? Jamen, det kan jeg jo ikke rigtig svare på nu, fordi vi skal bare stadigvæk sige det andet. Nej, jeg kan jo ikke svare. Jeg kan ikke sige, at vi bliver kærester om en uge, eller så. Det kan jeg ikke. Men vi har det godt sammen. Vi har selvfølgelig, man lige har haft nogle problemer, efter man er kommet hjem. Man skal lige vende sig til at være herhjemme, og man er ikke inde i den der boble mere. Men altså, jeg holder sindssygt meget i Josefine, og vi har også snakket om det der med titel. Men igen, det er bare en titel for mig. Jeg er glad for at være sammen med en. Jeg behøver ikke have en titel på for at gøre det ekstra, noget som helst. Selvfølgelig er det noget, der kommer senere, og det gør det jo nok også højst sandsynligt, men det er ikke noget, jeg gider presse på, og det tror jeg ikke, Jussi gider egentlig. Så. Hvad siger du, Rasmus? Synes du lige, vi skal til at gøre det lidt hurtigere? Nej, jeg ved godt, jeg forstår godt, hvad Kasper mener. Du ved, det der med, at man skal have en titel på og sådan nogle ting, det kan godt være sådan, man godt sådan forestille lidt, du ved. Jeg tror bare, du ved, det skal bare ske naturligt, og jeg er ikke så kun i tvivl om, at Kasper og Josefine er glade for hinanden. Så vi giver det lidt tid, men ikke for meget tid. Nej, det kommer der ikke til. Lav ikke en Love Island-start. Nej, det gør du ikke. Det kommer ikke til. Det gør det. Det ser vi i hvert fald frem til. Kan I have en dejlig aften? Ja, lige måde. Tak.